God aften. Her er TV-avisens sene nyhedsoversigt. Nu kommer der også kvoter for lystfiskere. Fiskeriminister Bjørn Vest har besluttet at forbyde lystfiskere at fange mere end 10 kilo torsk om ugen, skriver Berlingske Tidende søndag. I lystfiskerkredse er reaktionen ifølge bladet såvel latter som forbløffelse, men Bjørn Vest siger, at når erhvervsfiskere